Björkebo Camping ligger på vej 62 i Värmland i Sverige. Ejeren har besluttet at ville afhænde pladsen. Vi er kommet lidt tættere på, og man kan tydeligt se de små hytter, som bliver udlejet til sommergæsterne. Der er hytter i variabel størrelse, og der er hytter i forskellige klasser. Der er 4 hytter, 5 hytter, som er opvarmet og som kan bruges til helårsbrug. Men ellers vender vi en gang, kører forbi receptionen og ser direkte ind på den private bolig. Det er en ladebygning, der ligger herude til, som også sælges sammen med pladsen. Til højre ser vi et festrum, som er anvendt til fester på pladsen, og der er bordtennis, som gæsterne kan benytte sig af. Jeg er nu gået tæt på ejerens bolig. Det er en fantastisk bolig. Den er 230 kvadratmeter, og den er så typisk svensk, som man overhovedet kan forestille sig. Overalt, både indvendigt og udvendigt, fremtræder huset i en fantastisk stand. Jeg vil sige, den er stort set lige til at flytte ind i, hvis en ny ejer synes om den lidt specielle svenske stil. Udsigten fra villaen er fantastisk ud over marker. Der er lidt skov i baggrunden også, og ellers et kig til de svenske fjelde. Fantastisk ud. Vi ser så de lagerbygninger. Der ligger det gamle ladebygning, som har været brugt til alt muligt. Der er noget forrådskammer også nede under, som faktisk bliver brugt endnu. Har en god temperatur, hvor der kan ligge kartofler overvinter osv. osv. Men ellers drejer vi lige lidt rundt og kigger. Og her har vi ejerens traktor. Den følger ikke med, men den står der midt i det hele og trænger til noget reparation. Men lad os gå videre til selve pladsen. Jeg ved ikke, om jeg har fået det nævnt, men ejerne har ikke ønsket, at der blev påbegyndt salg af pladsen, mens den var åben. Så derfor har vi måttet vente indtil den lukkede her for sæsonen. Men til venstre her har vi receptionen, og hvis vi fokuserer lidt på højre, så ligger der en tv-stue, en fælles tv-stue. Og til øverst op ligger der et par værelser til udlejning. Og til venstre selvfølgelig, her har vi butikken, og vi har lokaler inde bagved, som bruges som reception. En lille sød, velordnet butik, som er nødvendig at holde åben på campingpladsen. Vi kan nu se hytterne. Vi er inde på selve pladsen. I starten af pladsen, der ligger de bitte små hytter. Og ellers er der skyggepladser til brug for telte, til brug for campingvogne. Der er ikke strøm på de her pladser. Det kommer lidt længere nede, hvor der er 50 strømpladser. Her kigger vi så på bagsiden af receptionen. Der er toiletter, fælles toiletter, der er bad, der er et køkken, hvor der også står vaskemaskine, og der står et stort tørreskab. Svenskerne bruger ikke tørretumbler, de bruger tørreskab. Og hvis vi drejer rundt en gang, kan man se, at pladsen ligger ganske fint med udsigt til de her svenske fjelde. Og nu begynder vi at kan se de større hytter, som er meget populære. Der ligger 3 på stribe her, som også kan lejes ud om vinteren. Det er hytter med varme, så absolut er de eftertragtede her på pladsen. Vi tjekker lige lidt længere ned. Der står campingvogne tilbage her. Det er nogle af campingvognene står hele året på pladsen. Jeg kan se, der er 2, der ikke har fundet ud af, at pladsen er lukket. Der holder 2 biler dernede. Men det må være det. Vi har en toiletbygning. Jeg ved ikke, om vi kan få den ind her. Det kan vi ikke, nej.
Nå, der må vi vist lidt tættere på. Men der er campingvognen tilbage, som bliver stående. Vi kigger lige i de samme hytter en gang til. Nu ser vi dem forfra, og vi ser direkte hen på hytte 7 og 8, som er hytter i fornuftig størrelse. Også 2 af de eftertragtede hytter her på pladsen. Vi vender rundt en gang mere. Kommet tættere på de her campingvogne, som ikke har fundet ud af, at campingpladsen er lukket. Og ellers kigge ud over hele arealet. Vi har den toiletbygning, som vi ikke kunne fokusere ind på før. Den er vi nu tættere på. Lad os gå videre ned ad pladsen og se på den her specielle, flådehytte, bliver den kaldt på svensk. Lad os gå lidt tættere på og kigge på den. Og så finder jeg alligevel på at gøre det lidt anderledes, fordi hvis vi kigger hen over hytte nummer 9, så vil man se, at der bag den hytte er skov. Og det er den såkaldte 10-mil skov. Det betyder, at den fortsætter 10 km længere ind i landet, og den er 10 km bred. Så det var nok måske klogt at udstyre sig med et kompas, hvis man vil på større skovtur i den skov. Oppe i skoven er der mange vilde dyr. Der er elge, der siges at være bjørne. De er set flere gange deroppe, men der skal man nok være heldig. Der er rådyr, der er alle former for fugle. Et rigt dyreliv, som man næsten ikke forstår. Vi har selv oplevet elge i skoven. Fantastisk syn. Disse kæmpe store dyr. Der er flot. Enhver, der gæster Sverige, må ind i de svenske skove og se på vilde dyr. Man skal være tålmodig, men hvis man er det, skal man nok opleve det. Her ser vi så den sidste del af campingpladsen, den del nemlig, der ligger ud til selve elven. Fantastisk syn. Den er bred, der kan fiskes i den, der kan svømmes i den. Om sommeren er der nogle sandbredder, der kommer frem, når der ikke er så meget vand i elven. Men nu er vi som sagt på et tidspunkt, hvor campingpladsen er lukket, og der kommer mere vand i elven. Men flot er det. Man kan se, at den glider lige så stille og roligt dernede af. Så det er ikke noget med brusende vandfald eller farligt at sejle i kano på. Vi vender en gang og ser solen her skinne ned i elven. Der er virkelig, det er et fantastisk syn. Det er storslået, og det er så lækkert. Så er vi så kommet lidt tættere på de campingvogne, der ligger tilbage. Og man kan se, at de ligger direkte ud til elven med udsigt over elven. Det er gode pladser, og der er en hel stribe her, som har direkte udsigt ned over elven. Her har vi så pladsens mest specielle enhed. Det er den hytte, som bruges til sejlerfolket, der kommer fra elven. Det er den hytte, som svenskerne kalder Flådastugan, hvor der faktisk inde i Flådastugan er 16 sovepladser. Helt primitivt vis. Den har været anvendt til tømmerfolket, der transporterede tømmerstammer på elven, hvilket dog er blevet forbudt nu, så nu bruges hytten af turister udelukkende, som kommer i kano, og der er meget udbredt tømmerflådesejlads på elven også. Hvis vi kigger under halvtaget, så ligger minigolfbanen, den er pakket sammen og trænger til lidt renovering af banefladerne, men den er lige til at gå til og sætte op
til næste års sæson. Til højre fra har vi de 4 kanoer, der udlejes her fra pladsen. Det tiltrækker folk udefra, at der kan lejes kanoer, og måske var det i virkeligheden en god idé, at man havde flere af slagsen. Vi vender rundt, så man kan se, hvordan flåtterstukken ligger i forhold til elven lige ved siden af. Og vi har her, når jeg kigger ned her, har vi et skilt, som gør opmærksom på, at her kan man overnatte, når man kommer sejlende. Jeg tager lige flåtterhytten fra den anden side. Vi ser her, der kan laves mad udenfor, baseret på bål og en stor rist, hvor man kan lægge maden til tilberedelse. Jeg vil slutte af her med et kig den anden vej fra. Kig ud over hele pladsen, som jo er stor. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det her på videoen, men der er rigtig stort, og der er mange muligheder. Vi kigger lidt op, og vi ser over på Timildskoven. Fantastisk natur. Vi er midt i den svenske vildmark. Det kan næsten ikke være bedre. Campingpladsen kan der ses mere om på nettet. Jeg viser lige herefter vores webside, hvor man kan gå ind. Der er indvendige billeder af hytter, der er indvendige billeder af hovedhuset, det private hus, der følger med. Der er en masse billeder, der er også billeder fra sommeren, så man kan se pladsen med lidt liv på. Så kig over på vores webside. Der er mange flere oplysninger. Tak fordi du havde lyst til at kigge med rundt på Bjørkebo Camping. Tak.